Har du brug for en ovn, som kan lidt mere end de fleste? Så er den her fra AEG et kig værd. Ovnen her har både pyrolyse og stegetermometer. Den er designet i en kombination af stål og glas, og al betjening foregår via de to pop-ud-knapper, displayet og de små knapper under displayet. Ovnen har en kapacitet på 72 liter. Samtidig har den nogle ret store plader, så du får god mulighed for at lave mad, meget mad ad gangen. Pladerne i ovnen er blandt dem, som har det største bageareal på markedet. Den har et indbygget stegetermometer, så det er let for dig for eksempel at se, om din steg er rød, medium eller gennemstegt. Samtidig slukker ovnen selv, når kernetemperaturen er opnået. Det er en rigtig god funktion, som mange kunder har sat pris på, når de først har fået den. Den er naturligvis udstyret med ægte varm luft, så du er sikret samme temperatur i hele ovnrummet, og du får et ensartet resultat på alt, hvad du sætter i ovnen på en og samme tid. Den er desuden udstyret med pyrolyse, så med regelmæssig brug kan du holde ovnen ren uden at bruge alt for meget knofedt. Ovnen ligger i energiklasse A, hvilket er mere eller mindre niveauet for ovne med pyrolyse. Og i det daglige bruger ovnen ganske lidt strøm. Den har alle traditionelle funktioner, som f.eks. varmluft, grill, pizzafunktion, optøning og kombinationer af forskellige af funktionerne. Ovnen overholder standardmål, men husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte os.